Jeg tror, det bliver en stensikker Juventus-sejr. Man havde ellers regnet med, at man skulle kæmpe mere medaljer i år fra AC Milans side, som skuffende indtager en 11. plads i Serie A i øjeblikket. Men det er altså ikke tilfældet, som det står i tabellen lige nu. Juventus derimod har simpelthen et stjernespækket hold, og det lugter altså af en Juventus-sejr. En stensikker en af slagsen, hvis du spørger mig, da en 11. plads ikke har nogen point at hente på Juventus hjemmebane. Og jeg vælger altså at spille på, at Juventus vinder kampen 2-0. Rigtig god kamp.